Jeg tænkte på, om vi skulle lave et eller andet, der er mig. Vi skal være hos Charlotte 9:30, og du skal have syet din kjole ud og hente Anton. Hvor? Må hvad der sker? Jeg tror, din far har fundet en anden. Det kører meget voldsomt her, så du skal huske at kigge til alle siderne inde på gården. Er du med? Min mor henter mig tidligt i dag. Au, der er en ordning. Jeg troede, du var her. Hvor skal jeg ellers være? Skal du ikke hente din søn? Stå stille. Jeg står her midt på jeres skole, og der er ingen mennesker. Det er som om, at den er blevet forladt eller et eller andet. Mor, jeg har aldrig gået på Antons skole. Du står et forkert sted. Vi skal komme. Men det er først 9:30. Mamma, vad fan håller du på med? Sluta pissa, jag ska ju paddla här! Jeg er ikke nogen særlig god far. Jeg elsker dig. Asta? Far! Bjørn har hentet Asta. Du går bare ikke fra mig nu. Hey, der er en streg. Gudskelov, skat. Du må ikke lave en samme fejl som mig. Var jeg en fejl? Jeg bliver lige nødt til at tage den. Nej! Det er min rolle! Hvad fanden er det, du gør? Er du ved med at ødelægge? Du må ikke have hende, Bjørn. Jeg er gravid. Det er hyggeligt. Jeg kendte ham siden jeg var 16, og nu kører han rundt med en eller anden fremmed dame i sin bil. Er det ikke min fars bil? Jeg har knaldet med det. Det var ligesom et drikkeglas vand. Du lyder sgu lidt som en gammel dame, Mads, det må jeg sige. Nogle gange, det gør du altså. Lyssna på vad jag ska säga. Men han siger jo ikke noget ordentligt.